Kører det? Mm. Okay. Vi laver sådan lidt latinrytme. Og den siger... Rødgrød med fløde, med fisker, med slam og så chokolade. Rødgrød med fløde, med fisker, med slam og så chokolade. Det siger... Den siger... Vi siger... 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Rødgrød med fløde, med fisker, med slam og så chokolade. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Rødgrød med fløde, med fisker, med slam og så chokolade. Rødgrød med fløde, med fisker, med slam og så chokolade. Rødgrød med fløde, med fisker, med slam og så chokolade. Og her har vi store tromme, og her har vi hi-hat. Pa-pons, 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 pa-pons. Rødgrød med fløde, med fisker, med slam og så chokolade. Rødgrød med fløde, med fisker, med slam og så chokolade. Okay? God øvning. Så kan du lige slå på den.